Hej Skorpion, så blev det august måned 2019, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her læsning den er til Skorpion, Sol, Måne og Ascendant, og som jeg altid siger, vil jeg altid anbefale dig at se din måne og ascendanttegn også, fordi nogle måneder vil de altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Du kan læse meget mere om det i teksten under videoen her. Husk også lige at klikke på abonner ned i hjørnet og vink af ved klokken, så får du altså en notifikation hver gang, at jeg poster en ny video. Og så er du altid med på beatet, hvad der sker i forhold til din klaverjant Vicky Starot. Når det er sagt, så synes jeg bare, at vi skal komme i gang, fordi at jeg har trukket mange kort. Det første, jeg kan se, der omhandler skorpionen i den her måned, det er, at du i den grad shiner. Du shiner som en sol. Vi har, Stavenes dronning. Og Stavenes dronning, hun står der og skinner i hendes eget lys. Så du er altså enormt stærk. Du har en udstråling uden lige, som virkelig er fængende og fangende. Og er du single derude, så er det altså virkelig måneden, hvor du skal ud og vise, hvem du er. Fordi du går ikke ubemærket hen. Men det gør du i det hele taget ikke nogen steder på din vej. Det er både arbejdsmæssigt, det er privat, det er på hele linjen. Selvom jeg ikke gør mig i sygdom, så får jeg altså virkelig ind, at der er noget omkring noget afslutning, der falder på plads omkring sygdom. Og det siger jeg både fordi, at du får sværdenes page her, og der har vi har cirklen, altså en afslutning af cykluser. Du får tre stave. Igen har vi cirklen, afslutning af cyklus. Og så får du, nu skal jeg lige se, om det er mønter. Mønternes dronning, som står ved den her havelåge, og hun har en nøgle til porten. Så det er ligesom om, at lågen går op. Det kan også være i forbindelse med, at noget går op for dig. At du lige pludselig finder ud af, at det du har gået og ventet på, det har du selv kunne udføre hele tiden. Der er altså, og når jeg så siger i forhold til det her med, at der er bedring på gode nyheder omkring helbredet, så siger jeg det også, fordi Justice-kortet kommer. Justice-kortet er det her retskort. Det dukker op i forbindelse med noget juridisk, altså papirarbejde. Har du købt en ny bolig, så er det justice, der dukker op her i forbindelse med at få alle papirarbejdet i orden. Skal du skilles, er det kortet. Men det er altså også i forbindelse med positiv tilbagemelding i forhold til svar, skriftligt svar. Så har du været inde og få taget en celleprøve, så forvent et positivt svar tilbage. Når vi taler om justice-kortet, hun dukker i øvrigt også op, når der har været ubalance, igen i forhold til sygdom. Og hun har sit svær, nu smider jeg også med kortet, hun har sit svær i hånden, og hun er klar til at skære det væk, der ikke fungerer for hende længere. Så det er ligesom om, altså, og når jeg siger sådan, så har jeg altså også lyst til at sige, måske endda du skal under kniven og have skåret noget væk. Det behøver ikke at være cancer. Det kan være løs hud, det kan være ansigtsløft, you name it, men det er ligesom om, der er nogen, der altså skal gå under kniven. Jamen altså, jeg håber ikke, at du har tabt mig derude. Der er altså også
Det er altså også en tid, hvor du, hvor du er i venteposition. Du venter på, at det her nye skal gå i gang. Det her, den her nye proces, der skal gå i gang. Og det er en følsom proces for dig. Det, der er bare rigtig vigtigt, det er, at du husker at stille dig i gadelyset. At du husker at shine, vise dit værd, vise, hvor meget du har at byde på, og ikke stiller dig i skyggen af andre. Det har været en svær tid, hvor det har været lidt ensomt. 5 mønter. Det har været lidt ensomt, og det har været svært at håndtere alle de her følelser. Det behøver ikke at være omkring sygdom. Jeg får bare sygdom ind. Vi har månen i baggrunden, og igen den store runde cirkel er symbol på afslutning af cykluser. Så det er ligesom om, at juli måned har været måneden, hvor der er blevet lukket en masse døre. Hvor der er blevet lavet en masse afslutninger, en masse clean cuts. Og jeg ser det primært i forhold til mennesker i dit liv, men også i forbindelse med andre ting i dit liv. Og det har altså gjort, at du er på den her spirituelle rejse, der har jeg fandt. Den her spirituelle rejse, hvor du i den grad har været nødt til at gå ind i dig selv og mærke efter, hvad er det alt det her? Alt det, jeg har været igennem den seneste tid, hvad har det gjort ved mig? Og for nogen ser jeg decideret den her følelse af at kravle ind i dig selv og søge, søge svar, spirituelle svar. Og det kan både være i forbindelse med en religion, at du begynder at undersøge nye en anden religion end det, du har været vant til eller vokset op med. Men det kan også bare være generelt spiritualitet. Meget konkret, må man sige, men sådan er det nogle gange. Der er noget forvirring. 7 bærer. Der er noget forvirring. Og det er ligesom om, du ved ikke rigtig, hvilken retning du skal gå. Du ved godt, hvad du gerne vil, fordi vi har den røde farve, og rød er farven på begær. Det her med at huske at sige stop, holdt, sæt farten ned. Så der er altså noget med god sex, og der er noget med nogle pauser. Altså, hvornår har du sidst husket at holde en pause? For den her pause er altså også med til at gøre, at du rent mentalt er i stand til at træffe nogle af de her beslutninger, som der altså kommer her i august måned. Så får du sol eller stjernekortet. Og stjernekortet handler om at skabe ligevægt og balance imellem det universelle, altså det spirituelle, og det jordiske. Det her med at få balance ind i dit indre. Stjernekortet er også kortet, der kommer med overflod, gode nyheder, glæde, harmoni, lykke, positivitet, jamen you name it. Det er også en af grundene til, at det bliver kaldt ønskekortet. Så nu har du fået ønskekortet, så skynd dig at ønske, men fortæl det ikke til nogen, hvad du ønsker. Det er altså også ligesom om, at der kommer et budskab, altså jeg har været lidt inde omkring det i forhold til gode nyheder, men jeg ser det altså også i forbindelse med kortet her. Vi har den lille grønne fugl nede ved min finger. Her. Der. Så der, og når jeg ser fugle, en af dem, så ser jeg altså et budskab, der bliver leveret. Så enten er det dig, der leverer et budskab, eller også så modtager du det, men jeg fornemmer altså, at det er positivt. Så har jeg trukket nogle orakelkort til dig, og det første kort, du har fået, det er Divine Light. Og igen, overordnet bliver månedens tema altså, at skorpionen shiner i den her måned. Du skinner, du lyser,
Og du skal i den grad have lov til at vise, hvor fantastisk din energi den er, fordi du lykkes altså virkelig i den her måned. Du har også fået kortet Pause in Your Journey. Pause in Your Journey, det er min nye orakelkort, de er lidt spooky. Men det er altså enormt vigtigt, at du husker at tage den her pause, at du husker at restituere, for det har været en enormt svær tid for dig. Og du kan næsten se, hvordan hovedet er faldet af manden, og han er fuldstændig åben ind til hans hjertechakra. Så det er altså enormt vigtigt, at uanset om du har været igennem et sygdomsforløb, eller om du bare har gennemgået en svær periode i dit liv, så er det rigtig vigtigt, at du restituerer, og du passer på dig selv og fylder på dine depoter. Altså, ikke arbejde for meget, for du har brug for en pause. Du har i den grad brug for en pause, og du har brug for ikke at skulle træffe alle de her beslutninger hele tiden. Så min opfordring er altså også, hvis du kan skære lidt ned på det der arbejde. Jeg ved godt, det er svært, fordi du vil rigtig gerne, og du er også typen, der har mange bolde i luften. Men du har altså brug for en pause. Og så får du kortet. Honor yourself. Honor yourself. Så vær god ved dig selv. Igen har vi den hvide maske. Hvid er symbol på nye begyndelser. Noget nyt, der skal til at starte. Så det her med at sætte dig selv i fokus, det skal være kærligheden til dig selv. Måske du går i gang med et nyt projekt, som simpelthen booster dig. Altså, så du får noget mere selvtillid og selvværd. Og så har jeg trukket et kort mere. Self-care. Regroup. Regroup. Og igen er der fokus på det her med dit selvværd. Det her med at passe på dig. Passe på dig. Husk at holde den her pause. Vi har englen, der ligger sammenkrømmet. Så husk nu at få din søvn. Husk nu at få dit hvil. Fordi det har været en svær periode, og det er altså på tide, at du lige tager det med ro. Så til aller sidst, så har jeg trukket et kort fra Tromborg Tarot-serie. Og du har fået kortet 3 stave, og det vil jeg lige læse op for dig. Vend dig om, og det er i øvrigt, jeg vil lige sige, det er i øvrigt det samme kort, som du har fået her, 3 stave. Vend dig om, se tingene i øjnene, have tillid til dig selv og processen. Slap af og gør dit bedste, det er godt nok. Lad ikke andre tage glæden fra dig, høst den selv. Igen, sæt fokus på dig selv. Det gode råd, tro på, at du kan. Det var det sidste ord, jeg havde til dig, kære skorpion, i august måned. Jeg ønsker, at du får en helt igennem fantastisk måned. Smid endelig en kommentar, del eller like opslaget, hvis du har lyst til det. Og tusind tak, fordi du fulgte med. Uden dig var det her ikke muligt. Jeg ønsker, at du får en helt uforglemmelig august måned. Ud og shine. Du fortjener hver eneste solstråle. Kan du have det godt. Hej hej.